Godmorgen. Jeg skal lige have ryggen lidt længere op. Det er det der med at gøre det behageligt. Det er vigtigt, at vi gør det. At vi sørger for os selv. Vi skal ikke finde os i at sidde akavet eller i en ubehagelig stilling, hvis vi kan ændre det. Godmorgen, Christina. Godmorgen, Lady. Jeg har siddet her med jer alle sammen på min liste. Godmorgen, Helle. Godmorgen, Mette. Og til de af jer, der har bedt om noget specielt, der har jeg bedt om det. Og til jer, der ikke har bedt om noget specielt, der har jeg bedt om, at I må få præcis den healing, de healinger, I har brug for lige nu her. Og så ved I, at selvom jeg har gjort det her, så kan du stadigvæk, når vi er i healingen, live eller replay, bede om det, du ønsker nu, hvis der er noget, der har ændret sig. Der er ikke nogen begrænsninger. Så selvom der er blevet bedt om nogle ting, kan du sagtens bede om noget nyt. Husk det. Sæt dig, læg dig rigtig godt til rette og ligesom tænk, det her, det er min tid. Det er min gave til mig selv. Det eneste, det drejer sig om, det næste halve times tid, det er mig. Og luk gerne øjnene, hvis det er behageligt. Og så ligesom få din opmærksomhed ind i din krop. Ned i bækkenet. Og simpelthen bare mærk, hvor du rammer underlaget. Og ligesom bare mærk dig. Din dighed. Du kan også sætte dit navn ind, så jeg vil sige min lenehed, og du siger dit navn. Man mærker hele dig. Og jeg sidder lige og mærker, har du tankerne ude alle mulige steder i fortiden, nutiden, fremtiden, så hæv dem lige hjem. Ligesom tråde energi, du bare lige kan trække hjem. Sådan så. Lige nu er der kun dig. Det er kun dig, det drejer sig om. Sådan. Så kan du altid tage energien derude igen bagefter, hvis du har brug for det. Og så beder jeg alle mine engle, alle mine deve, alle mine ærkeengle, alle mine guider, Gud og gudinder, hele mit hold af guddommelige healere, guddommelige hjælpere, om at komme til stede og fylde os op med deres vidunderlige energi. Og du kan bede alle dine hjælpere om at komme til stede også. Og jeg ser ligesom for mig, at vi står ude på den her smukke, smukke mark. I rundkreds, og alle hjælperne kommer stille og roligt til stede. Alle steder fra, oppefra, fra siden, udefra og ind. Alle vejen fra. Kommer hen og står udenom os i en endnu større rundkreds. De begynder simpelthen at fylde dig op med deres vidunderlige, helende lys. Sådan så hele dig bliver fyldt op. Sådan så når hele din krop er fyldt, så
flyder det videre ud i din aura. Og imens vi lige bliver fyldt op her, så laver vi lige en rigtig god forbindelse ned til moder jord. Laver også en god jordforbindelse. Og igen så får du lige opmærksomheden ned i dit bækken. Ned hvor du rammer underlaget. Mærk ballerne. Bækkenbunden. Lårene. Knæene. Underbenene. Ankler. Og fødderne. Og så ser du for dig, hvis du ikke sådan lige kan se det, så skaber du et indre billede. Ja, du har de her rødder under dine fødder. Ligesom hvis du var et træ eller en plante. Og de går dybt ned igennem underlaget. Der hvor du er nu. Ned igennem alle de forskellige lag og videre ned igennem jorden. De er så stærke, så de går igennem det hele uden problemer. Dybere og dybere ind i jorden. Vi skal helt ned til kernen, eller ind, hvad man nu skal sige, af jorden. Ind til Gaias hjerte. Og når vi er kommet derind, så kan du lave sådan et lille billede af en lille sø, eller et hjerte, eller nogle andre rødder, hvad der nu passer ind i dit billede. Hvor du sætter dine rødder godt fast. Og så begynder vi simpelthen at suge jordforbindelse op, ligesom hvis det var sugerør. Op igennem rødderne. Hele vejen op til dine fødder. Videre op til anklerne. Underbenene. Knæene. Lårene. Og op i bækkenet. Op, hvor dit rodchakra ligger, så fint og rødt nederst i bækkenet. Sådan. Så kører jordforbindelsen lige som den skal, med den mængde, du har brug for, uden du behøver at gøre noget som helst. Og forbunder dig ned til moder jord. Og i mellemtiden, herude på marken, er du simpelthen blevet fyldt op med alle de guddommelige hjælpers vidunderlige energi. Sådan som vi udefra set står i en kæmpemæssig gylden boble af lys. Kæmpestor. Fordi vi alle sammen hver især har så meget lys nu. Så det er bare blevet til den her store, store kuppel af lys. Og så lægger vi mærke til, at den her, det kan være, du kan se det, det kan være, du kan fornemme det. Kuplen, den ændrer sig, den ligesom åbner opad til. Den åbner nedad til, så det selv, i stedet for en kuppel, bliver det sådan en lyssøjle, vil jeg sige. Og det gør det simpelthen, fordi vi skal lige have renset vores energi. Vi skal have renset den for det, der ikke er vores. For det, der dræner os, det, der er tungt, det, der holder os tilbage. Gør
os trætte, i dårlig humør, hvad som helst, der ikke er til vores højeste bedste, er alt det, vi er klar til at slippe nu. Der kommer den her rensningsenergi, der renser indefra ud, ligesom et guddommeligt eller åndeligt bad. Kommer i sådan en spiralform oppefra og en spiralform nedefra. Og vi slapper bare fuldstændig sådan af, afslappet. Mere afslappet du kan være, jo nemmere er det for energien. Det kan være, at du kan se noget, der forsvinder. Det kan være, at du kan mærke et træk ud af en hiven ud. Det kan også være, at du ikke kan mærke eller se noget som helst. Det sker alligevel. Og det kan også være, at du får nogle følelser, der lige bliver lidt mere koncentreret, og så slipper de. Eller så gør en smerte. Bare ved, at alt er, som det skal være. Det er altid til dit højeste bedste. På alle planer. Sådan. Så er vi ved at være der. Har fået renset energien, sådan så du står så ren som overhovedet muligt i din egen energi nu. Og den her søjle, det er igen, det er den her kuppel, vi startede med. Og så står vi bare her, på den her vidunderlige mark. Og så ser vi ligesom, at der ligesom åbner sig i hvert fald åbenbarer sig en trappe opad. Der er jo ikke noget, det er marken, det er himlen, men der dukker pludselig en trappe op. Og der begynder vi at gå opad. Alle sammen. Alle os og alle hjælperne. Højere og højere op. Op ad den her trappe, der bare dukker op, kan vi sige, skyerne. Og vi kan mærke, for hver skridt vi tager, så bliver energien stærkere og stærkere. Den bliver højere og højere. Lysere og lysere. Op for enden af trappen og ind i et kæmpemæssigt rum. Kæmpe sådan en halv kuppelformet rum. Loftet er sådan en kuppel med smukkeste luft overhovedet, sådan nogle udskæringer. Meget, meget smukt. Og energien er
overvældende. Det ord kunne jeg godt bruge her. Den er så vidunderlig, den er så stærk. Sådan ren kærlighed på alle planer. Der kommer en hen til dig og ligesom tager dig under armen og følger dig hen. Det er der, hvor du skal være. Det er sådan en seng, og der er masser af andre hen omkring din seng. Alle dem, du har brug for. På hver sit plan. Og de begynder ligesom straks at gå i gang med, hvor de kan hjælpe dig bedst muligt. Og husk på, at der er ikke nogen begrænsninger, så du kan også sætte ønsker ind nu, eller sige det til dem, tænke det. Så du ligger der bare ned og nyder det, havde jeg sagt. Men læner dig ind i det og ved, at nu er du helet. Alle hjælperne gør deres højeste, deres allerbedste for at optimere dig, bringe dig i balance, hele dig. Det kan godt være, at du kan se og høre dem og opleve. Det kan også være, at du ikke kan. Det virker alligevel. Du kan bare nyde det. Læg dig ind i det med fuld tillid til, at du bliver helet. At alt sker lige som du har brug for til dit højeste bedste. Du kan godt kalde det for et åndeligt, guddommeligt hospital. Fordi der er alt, hvad du har brug for her. Men det er alligevel lidt mere end bare et hospital, fordi energimæssigt, det er simpelthen indefra og ud, der lyser du. Om muligt endnu mere end før, du blev fyldt op med det der vidunderlige lys. Det er endnu stærkere. Hele din ryggrad, det er det stærkeste, og derfra fosser det ud til resten af dig, det her lys. Balancerer, transformerer, optimerer, healer på alle planer, indefra og ud. Alle dine organer, de lyses op indefra. Hele simpelthen dine knogler. Alle systemerne i dig. Forskellige geniale systemer, vi har.
både alt det oppe i hjernen i hovedet, men også alle de her andre systemer, vores fordøjelsessystem, vores forbrændingssystem, hormonsystem, alle. Din chakra, de lyser og stråler i hver deres farve. Og hele din aura, den, lad os sige, vibrerer, styrkes. Din egen ligesom guddommelige essens. Det er sådan fuldt ud lyst op, tændt i hele dig, i møde med den her guddommelige energi. Lad os bare sige udefra. Guddommelig healingsenergi. Så du er et lysende, vibrerende væsen, havde jeg nær sagt. Ikke hvad jeg skal sige. Selvhelende, kunne man også kalde det. Lige så snart du tænder den her del af dig selv. Undskyld. Man tænder den her del ved at komme til stede i dig selv, være med dig selv, lade dig selv fylde op. Så starter den her selvhelbredelse i møde med det guddommelige uden for dig, hvis jeg kunne sige det sådan. Og husk det, kan du altid gøre. Kommer ligesom en hjælper hen og lægger hånden på dit hoved, på toppen af dit hoved, og ind ned ved dine fødder. Og energimæssigt ser det som, at du bliver balanceret. Fra højre til venstre, op, ned, maskulin, feminin. På alle planer. Du kan måske mærke det, ligesom du bliver lidt skuffet fra side til side, eller du ligesom lander ind i din krop.
Bare nyd det. Læn dig ind i det. Lige nu der ligner det sådan, at vi bliver fyldt op oppefra fra hovedet, fra toppen af hovedet. Med ligesom gylden lys farve, der ligesom fylder hele dig. Ren kærlighed. Ren helende lys. Og langsomt fylder hele dig op. Hele din krop. Og så videre ud. Lidt ligesom i starten med det her mere koncentreret. Meget mere koncentreret. Jeg kunne næsten sige, at det ligner maling, altså gylden maling. Selvfølgelig er det ikke maling, men det er for at sige, hvordan det ser ud, når jeg ser det. Sådan så du er simpelthen fyldt op med den her gyldne energi. Så er vi ved at være færdige med healingen her. Og du takker for healingen. Og husk, du kan altid gå hen igen. Du har dit personlige sted her. Læg mærke til, om der er nogle beskeder til dig. Om der er nogen, der ved dig noget særligt. Og så går vi over til trappen nedad. Og begynder stille og roligt at gå ned. Et trin ad gangen. Prøv at se, om du kan mærke det med din krop, du tager trinene. Længere og længere ned. Du kan se marken nedenunder dig. Alle blomsterne. Alle farverne. Og så kommer vi ned på selve jorden, på marken. Du kan mærke underlaget under os her. Og du sætter dig ned. Det kan også være, at du har lyst til at lægge dig ned på marken. Virkelig mærke hele jorden under dig, der hvor du rammer den. Mærk igen lidt din krop, følelsen af kroppen, den fysiske krop. Mærk dine baller, din bækkenbund. Mærk din egen energi, din livskraft. Den vibrerer i hele dig. Og så mærk din lår. Du kan lægge hænderne på, hvis det er svært. Mærk din knæ. Dine underben. Anklerne. Fødderne, og igen, du ser lige de her rødder for dig, du har under fødderne. Og ser dem, følger dem hele vejen ned til jordens kerne. Og så hiver vi lige lidt mere jordforbindelser. Op igennem din udder. Lige
som sugerør. Det er bare en tanke, så sker det. Det er så stærkt, du er. Tænk det, så sker det. Kommer op igennem rødderne, ind i dine fødder. Videre op i ankler. Underbenene. Knæene. Lårene. Op i dit bækken. I dit rodchakra. Derfor kører det lige som det skal i din krop. Op igennem krop, dine chakra, op til hjertet. Hvor det mødes med, nu siger jeg jo guddommeligt, du siger, at erstatter det med dit ord. Jeg siger, din guddommelige hjælper, der kommer oppefra ned. I hjertet og mødes der, sådan så du er fuldstændig i optimal balance. Nedad og opad. Og fuldt ud til stede i dig selv. Sådan. Og inden du er helt færdig, så tager du lige din beskyttelse på, sådan så du beskytter din vidunderlige, fantastiske energi. Sådan så du ikke bliver drænet og udmattet, fordi du bare giver, uden at have tænkt over det. Men også sådan, så du ikke påtager sig alle mulige andre tunge energier, som ikke gavner dig. Og hvis du har en god måde selv, så gør du bare den, og ellers vær med. Nede i bækkenet, der er den her krystallignende lille kugle. Din helt egen beskyttelse, der altid tilpasser sig, hvad du har brug for. Har den styrke, du har brug for. Du kan gøre den så stor eller så lille, som du vil. Lige nu. Og du tænker det bare. Forstørrer du den ud over din krop, ud over din arme. Sådan ligesom sådan en oval, gennemsigtig boble, kunne man godt sige. Der er alle farver i det her gennemsigtige, ligesom en prisme, men den er gennemsigtig. Og det herinde i din beskyttelse, det er dit hellige rum. Det er dig, der bestemmer herinde. Og du sidder bare lige og mærker, hvem må komme herind, hvem kan bare komme ind i mit hellige rum, i mit energifelt her. Og så sætter du den intention, og så er det sådan. Og hvis du føler, nu har jeg mistet lidt af min beskyttelse, jeg kan mærke folk for meget, eller jeg tæver min energi, så gør det bare igen. Du kan ikke gøre det for meget. Og når du har gjort det, kan mærke nu, når jeg har gjort det, så ved du, det er gjort. Så vender du stille og roligt tilbage. Begynder at bevæge din krop lidt. Vrikker med tæerne, med fingrene. Strækker dig, hvad der nu er brug for, hvad din krop har brug for. Åbner dine øjne, hvis de har været lukket. Og så bare ligesom nyder det. Simpelthen nyder det. Følelsen i kroppen. Den her fantastiske fornemmelse om, at nu står du så stærkt som overhovedet muligt. Du har investeret i dig selv. Du har sørget for dig selv. Det er jo fantastisk og meget selvkærligt. Og så er du simpelthen klar til hvad du nu ønsker. Hvis du er med her til morgen, så er du klar til den dag. Hvis du er med på replay, så er du klar til noget andet. Selv tak, Lili. Jeg synes også, det var dejligt. Ja, Mette, det synes jeg også. Nogle gange så har man bare lyst til at blive her. Men det går selvfølgelig ikke. Jeg har en aftale kl. 9, så det må jeg hellere være. Kan I have en fantastisk dag.
en fantastisk weekend, når I når så langt. Vi snakkes ved. Hej hej.